paramedicineren Søby og hendes makker har lige modtaget en akut melding. Vi skal til en tur til Ølstykke, hvor vi skal til en herre, der har trykket på brystet. Han er kendt hjertepatient. Han er bleg, han er koldsvedende. Han er vågen og har en normal vejrtrækning. Den her tilfælde har det varet hele natten, at han simpelthen ikke har kunne få styr på sine smerter med hans egen medicin. Det tyder umiddelbart på, at det er alvorligt, så vi vælger at køre stærkt ud til adressen. Stop. Bak lige tilbage. Tager du mappen? Hej. Skal du se, nu bliver... Jeg har fundet en masse på her. Gider I finde et glas vand? Det har vi ikke. Noget andet drikbart? Så. Hylia, vi skal lige om noget læk. Prøv at trække vejret ned i maven. Må gør det ondt han nu? Og det, der er vigtigt, det er, at nu skal der selvfølgelig handles lidt. Vi skal simpelthen undersøgt, hvad der er galt med den her mand. For det, jeg mistænker, det er jo selvfølgelig en blodprop i hjertet. Det er godt. Træk vejret stille og roligt. Vi giver dig noget. Hej! På Hillerød Hospital er fødselslæge Pia blevet kaldt ind til en 24-årig førstegangsfødende, som har stærke smerter. Hun har været i fødsel i næsten 6 timer. Hun har fået en rygmarvsbedøvelse, som har virket mest i den ene side og ikke så godt i den anden side. Så hun har stadigvæk haft smerter, selvom hun har haft rygmarvsbedøvelse. Jeg kan se på scanningen, at barnet står skævt i bækkenet. Og det betyder, at hun ikke kan føde normalt. Mie, barnet står skævt nede i bækkenet. Jeg synes, vi skal lave et kejsersnit. Ja, er du med på det? Ja. Ja. Ikke sådan. Ja. Mie. Mie, det som vi gør nu, det er, at vi ringer over til operationsgangen og fortæller dem, at vi skal lave et kejsersnit. Okay? Ja, ja. Så kommer de og giver dig lidt mere i rygmarvsbedøvelsen. Ja, Mie, stille og roligt. Stille og roligt. Barnet har det godt. Jeg kan se på hjertekurven. Er det en pige? Ja, hun har det godt. Okay, og nu giver vi lidt for veerne. Vi giver noget medicin, som går ind og stopper veerne for at prøve at lindre smerterne. Og det hjælper en lille smule, men ikke særlig meget. Mie, jeg skal nok passe godt på dig. Træk vejret stille og roligt, ikke? Træk vejret stille og roligt. Gør det stadigvæk ondt? Ja, men har det hjulpet lidt med det medicin, vi har givet? Men det ryster over det hele. Ja, det er en naturlig reaktion, fordi din krop er på hårdt arbejde. Mie? Ja. Okay. Ja, det er godt. Du klarer det. Mie, du klarer det smadderflot. Nu sker der det, at der kommer en og kører sengen over på operationsgangen. Ja. Og der ligger din rygmarvsbedøvelse, som tager veerne. Okay? Ja. Mia, er det smerterne? Det er bare det. Kom. Du skal over have noget andet bedre bedøvelse, kom. Vi skal lave et grad 2 kejsersnit. Vi skal have barnet ude inden for en halv time, ikke? Så selvom barnet har det godt, så er der ikke nogen fare for barnet. Men moren er meget bange, og hun har mange smerter. Og det er derfor, jeg vurderer, at det skal være inden for en halv time. Janilla, nej, det skal du heller ikke, Mie. Det er besluttet også. En cyklist er væltet på Christian den 10. bro i Sønderborg. Paramediciner Susanne og hendes kolleger er i gang med at hjælpe ham. Vi får meldingen, cyklist væltet og bløder fra hovedet og øret.
Der ligger en mand på cykelstien, og så sidder der et par damer ved ham. Og han ligger og siger ikke rigtig noget til at starte med. Den ene dame fortæller mig så, at de har været ude at cykle. De skulle ud at spise, og så hører hun lige pludselig et røl bagfra. Og så er hendes kæreste væltet, og så ligger han og er bevidstløs på cykelstien. Da vi ankommer, er han vågen igen. Og imens at hun fortæller det, så undersøger ham lige hurtigt og finder ud af, at han ligger faktisk i en stor blodpøl. Han har nogle desværre ret alvorlige skader i hovedet, der er bange for. Hun tager med, ikke? Der er jo så hele tiden skadet. Hun tager med på sygehuset, ikke? Vi finder et sår i øverste højre side af tændingen, som har blødt rigtig meget. Plus at han bløder ud af sit højre øre, og det fortæller mig, at han bløder ind i hovedet også. Hvor det så direkte kommer fra, det er jo, det kan jeg ikke se, og det er så egentlig også underordnet i øjeblikket. Det vigtige det er, at det er en alvorlig skade, og vi skal skynde os at have ham afsted. Hvad er det, der kan? Ja, du er væltet på cykel. Kan du huske, hvad du skulle? Ja, hvor skulle du hen? Ved du, hvor du er henne nu? Jeg er i en ambulance. Ja. Ved du, hvor du skulle hen? Ved du, hvorfor du ligger her? Nej. Du er væltet på cykel. Din kæreste og dig var ude at cykle. Ved du, hvor I var på vej hen? Nej. I skulle ned og spise. Ja. Hvad er det, du tror, der er galt? Du har et stort hul heroppe i dit hoved. Ja. Ja. Og så bløder du ud af dit øre. Ja, kan du, forstår du det? Det er alvorligt, når man bløder ud af øret, ikke også? Hvad sker? Jamen, det er et tegn på, at det bløder et sted. Du er væltet på cykel. Og så kan du ikke huske noget. Patienten, han blev ved med at tiltale mig, og vil hele tiden gerne have, at han kan se mig og holder fast i mig. Og jeg kan se, at han er bange. Så jeg prøver så godt jeg kan at holde ham i hånden og fortælle ham, at det skal nok gå det hele og trøste ham. Hvorfor reagerer I sådan? Hvorfor vi reagerer sådan? Ja. Det er fordi, du har slået dig. Ikke også? Kan du høre, vi kører med udrykning også? Jo. Ja. Men hvorfor kan det være det? Det er det, vi skal have fundet ud af. Når man bløder, som du gør, så skal det undersøges, og det skal gå stærkt, ikke også? Det er derfor, vi kører afsted med udrykning. Hvad er det, du tror? Han spørger mig igen og igen og igen, at han kan ikke huske, hvad jeg fortæller ham. Jeg fortæller ham hele tiden, hvad der er sket, og 2 minutter efter kan han ikke huske det igen. Det kan være, det er bare en hjernerystelse, det håber vi, ikke? Det kan være en hjernerystelse. Så bliver man også forvirret og husker ikke så godt. Men det kan også være en langt alvorligere situation, en hjerneblødning eller kraniebrud, eller begge dele.